Fordi nu er jeg lige skudt fra den anden side. Så det de gør nu, når man skyder fra den anden side, det er, at de selvfølgelig rykker over på den her side mod skoven. Fordi de vil da prøve til mig og dem derude, ikke? Så vil jeg se, om jeg kan få dem i ryggen. Men det er bare fandme svært. Fordi at de spiller det der game, hvor de bare flyver rundt om den kirke, sådan. Så det er svært at lave det her trick, som jeg gør lige nu. Men du ved, flanke rundt hele tiden. Fordi de flanker også hele rundt, men de er bare kun 10 meter. Jo, der sidder han. Det er min opportunity. 3, 2, 1. 800 meter. Liner vi fandme op her, mand. 700 sidder han væk. Hører du skyder? Han er fandme skudt om 3 gange nu. 3 gange. Og så gemmer han så kraftedeme igen. Hvordan fuck kan... Der sidder han. Ja. 3, 2, Jeg har lige lukket det ned. Da han sidder der, jeg kan næsten tage ud. Jeg vil så gerne skyde ham her lige i hovedet, men altså jeg ved bare jeg misser, fordi der er sådan en kant i vejen. Det er jo. Ja. Det er ret grineren, Jeg skyder ham. Det er ret grineren, når vi snakker om Ja. det der i går, ikke? I skal se det der skud. Hello. That wasn't very nice. Do you have a medkit I can have at least? Now I have only got 2 health. What are you doing? What are you doing, sir? Ow!